Jørgen, er der nogen, der har set det der Absolut Fredag? Det er godt, du. Med Reimer Bo og Lene Johansen. De er gode. Det er god sjov. Kæft, for jeg ser bare det. Jeg ser det bare, og jeg tænker, kæft, mand. Det er altså bare totalt imponerende. Jeg synes, det er bare det fedt, den måde, man ligesom kan se sådan et ældre publikum, der står og drikker øl i baggrunden, mens man ser de to værter, der ligesom bevæger sig zigzag gennem et stort bassin af journalistiske godbider, som kun er afbrudt af lidt fjæs, og så Paul Krebs, der spiller rigtig dejligt på gitaren. Det er bare totalt, så bare det er så hårdt, ikke? Altså, det er modigt, synes jeg, at lave sådan 2 timers parodi på Elevatoren, som blev sendt i starten af 90'erne. Det er totalt det der medienostalgi-humor. Hold kæft, hvor er det fedt. Tænk, hvis Danmarks Radio bare vil vide, mand. Thumbs up, Danmarks Radio. Tænk, hvis de også lavede Get Again Masser, eller Kvit, eller Dobbelt. Kæft, hvor ville det være totalt, og bare give den gas godt gjort, mand.